Det gør hun i hvert fald. Men her danser vi hurtigt, men før vi skal danse for hurtigt, så skal vi have en vals endnu en gang for pulje 2. Vi har par nummer 67, 70, 71, 74 og par nummer 75 til at afslutte den her flotte semifinale i mesterrækken. Dommerne skal finde 6 par. Vi har 2 danse, men vi har først og fremmest engelsk vals. Værsgo. Vi skal have første pulje på gulvet på bane 1.